Selvom man er tyk, kan man godt være fed! Sådan, det er godt sagt, Malene. Altså, jeg er ude i, hvis Selvom man er tyk, kan man godt sidde fast i mudder. tager Michaelas understel og sætter på den der overkrop, så er vi ude noget rigtig fedt. Så mangler vi bare et hoved. Yes, og der fik den første på låget der. Here we go! Så er der ikke meget vand i bassinet, Der kan kan man du altså se, at det er den menneskelige margrethe-skål, vi har lige der. Ja. Simpelthen. Rigtig Fint ser det ud. kant. Helt rigtige vejen linjer. rundt. Der ligger jo meget godt der, hva'? Der kommer vi! Der er det bare igennem kagemanden, så kommer det. Ja, det ser rigtig fint ud. Det ser fint ud. Hold kæft, hvor er det dårligt bold, der er det der, mand. Vi skal se det mere. Det er altså et meget godt eksempel på, at kvinder har svært ved at parallelparkere. Hvor er det dårligt timing. Prøv at se. Jeg gjorde det! Ja, du gjorde det. Tillykke med det. Det var en rigtig flot tid, hun kom ind i 5 minutter og 19 sekunder. Jeg tror godt, vi kan afskrive Malene til at gå videre. Jeg vil tro, det er helt klart et af de bedste klip, vi nogensinde har set, da hun altså tager tåret her. Det er verdensklasse. Det er underholdning på højt niveau. Sådan. Jeg hedder Bingo Dorte, og jeg skal give den gas, gager! Yeah! Hvis nu det er dig, der løber med den endelige sejr i Wipeout, hvad skal de 50.000 kroner så bruges til? Så skal min datter skulle have nye patter! Du god. Hvor er det vildt, mand. Hvem kan? Bingo Dorte kan! Yeah! Vi har altså fået sendt Bingo Dorte afsted i jagten på de 50.000 kroner til nye bryster til sin datter. Der skal du have nye patter! Du kan, Dorte! Ja, det skal jeg lov for at komme som Bingo Dorte. Du kan, Dorte. Jeg kan godt lide Bingo Dorte. Der faldt hun i hvert fald her ved mudderkuglerne. For sgu nok ikke kalder mig! Der røg et postkort afsted her til Dortes datter. Jeg tror desværre, at hun har ret. Det ser fandme farligt ud. Ja, specielt med en promille på 2,6. Hun orker næsten ikke engang at hoppe ud på de store kugler. Hun bliver siddende. Det er en rigtig god teknik, det der. Planlægning. Hvis du lægger mærke til, hvordan du ser ud, da du kommer op af vandet, det er jo fantastisk, altså. Men man må sige, hun er stadig her, vores kære Bingo Dorte. Hun har ikke meget mere luft tilbage, Martin. Må ikke vi skulle se at få Barbara se lige hende, så hun kunne se at komme i mål. Kom nu, Dorte! Ja, det lyder som om, hun tror på det. Kom så, Dorte. Bingo! Yeah! Hvem kan? Bingo Dorte kan. Sådan der. Og i sikker stil. 4 minutter og 34 sekunder, ja. Man vil sige, hvis brysternes kvalitet skal være det samme som Dortes tid her, så bliver det et par sløje kasser, hun får der. Velkommen på tørt land. Tak skal du have. Er der overhovedet noget luft tilbage i dig lige nu? Der er luft, men jeg tror sgu ikke, der bliver patter til min datter. Men det er morsomt. Spread my wings and fly.